Nu. Hej. Tusind tak for slikken, Thomas. Jeg har kun sagt, at du skulle de her kun en af dem. Men du har købt helt mange. Og det siger jeg tusind tak for. Og desuden har du også købt noget andet, som jeg gerne lige vil vise. De andre kan jeg ikke lige vise nu. De er lige pakket ind. Og den her er jo... Ingen syre, ingen smagt. Det er også godt. Hvad smager? Hvor er du også spist chokoladen? Du har smagt. Hvorfor vil du ikke åbne dem? Tør du ikke åbne dem? Så er det færdigt. Jeg hørte fra mor, du har bare spist den med det samme, dem du fik. Så har du også givet nogle stykker til din kæreste. Ja. Okay. Var hun glad for dem? Okay, jeg kan lige godt lige prøve at åbne den lidt. Åbner du den sidste pakke? Jeg skal bare vise Thomas kuglerne. Oj. Hvad smager den af? Jeg håber. Det er meget svært at hygge. Det kan man ikke bare sådan stille et spørgsmål om. Hvad er det smag? Den her kan jeg desværre ikke lige vise dig. Hvad er den her? Mhm. Tror du, Thomas han har selv smagt den? Jeg ved ikke. Hvis du gerne vil se den så. Og gemme den måske. Det er nok næsten. Så, hej hej, og tusind tak til jer igen.